너무 허하네. Hvad skal vi? Skal vi ikke ned i hulen? Hvad er klokken? Hvorfor? Det er bare... Mor sagde, at jeg snart skulle være hjemme. Vi skal have lasagne. Hun sagde, du godt må spise mad. Hvad laver du? Ikke noget. Vil du ikke med hjem? Det kan jeg ikke. Skal vi så ses i morgen? Lige der kan jeg ikke. Hvad skal du? Jeg skal pakke. Hvor skal du hen? Kina. Oh. Skal du flyve? Ja. Sejt. Så kan vi bare ses, når du kommer hjem igen. Min mor skal arbejde der. Hun siger, vi nok ikke ses igen. Du skal have det. Hvad? Så du ikke glemmer mig. Hvorfor skulle jeg glemme dig? Jeg skal gå. Mor sagde, at jeg ikke måtte komme for sent.